Hej og velkommen til denne app-test. I dag vil jeg teste, som I nok kan se, iMovie. Og denne video bliver ikke særlig lang, det kan jeg også se, hvis I kigger ned i beskrivelsen. Men ja, vi starter ud med... Jeg skal lige have det frem. Vi starter ud med det her. Vi starter med at sætte, I ved nok, vi trykker op i videoerne, så kan I se, at jeg har lavet en video i dag. Ja, det har jeg så ikke, men vi kan tage nogle af de gamle videoer, så trykker vi. Så kommer den der ned. Så kan vi eventuelt vælge noget, for eksempel noget musik til den. Og så vi kunne vælge noget, skal vi sige, moderne musik, ja. Og så går vi ind. Så kan vi gøre sådan noget ved, at vi kan optage videoen. Ja, optage, og så kan vi også sætte billeder ind. Det er meget smart, og så kan vi også sætte sådan noget titeltekst-dips. Og så er der også her, at vi kan ændre lydstyr. Ændre det der titeltekst. Så går jeg lige ind her. Så trykker jeg indledning. Så står Legoland, fordi det er tæt på. Eller ikke tæt på. Så skriver jeg Zoo. I Zoo, ja. Så går jeg ind. Så ændrer jeg til Aalborg, fordi det er Aalborg Zoo, jeg filmer det i. Vi vil også bare, at jeg laver en hjemmevideo her. Så går jeg ind her, og så... Ja, det ser vi det. Så er det her. Så kan jeg sende det til... Jeg sender det kamerarullen. Så kan jeg sende det til kamerarullen, så... Og det går ret hurtigt. Bare så I ved det. Og jeg tager det her over screenshot, så det er bare det. Derfor er det ser sådan, nå, det går langsomt, agtigt. Men så her lægger den inde i kamerarullen, så kan I selv gøre, hvad I har lyst til. Der var et eller andet vigtigt, jeg skulle i dag. Hvad er det? Okay. Hvad var det? Okay, jeg er meget skræmt. Okay, tak, vi ses igen. Og husk at skrive, hvis I har nogle apps, jeg skal lave sådan en hurtig test af. Ja, tak, og vi ses igen. For helvede, jeg skal giftes! Skål!